Sibelius Romance. Altså igen, et utroligt smukt stykke, og det kan høre man allerede, når den hører romance, når den hedder romance. Men det, der er lidt særligt her, er, at det, melodien ligger faktisk i venstre hånd i bassen, og det giver sådan en dyb, smuk, bred klang i melodien. Bagefter har vi Slonimsky. Ham kendte jeg ikke i særlig lang tid, kun et år, hvor der var en ved en klaverkonkurrence, der fandt sted i Aarhus, sådan en international konkurrence for unge pianister. Der var vinderen, som vandt, jeg tror, en helt masse. Hun spillede et stykke af Slonimsky, som er en professor i St. Petersborg, og skriver rigtig mange fantastiske stykker til, til unge, som lyder rigtig godt, men det kan I jo så selv høre. Så velkommen til.